Mor, i morgen er det min fødselsdag, og jeg ønsker mig kun et hamster. Og det er det eneste, jeg ønsker mig. Det hamster koster cirka 100 kroner, hvis jeg køber mad og alt mere. Men mor, det er det eneste, jeg vil have, så please. Nu er klokken mange, du skal sove, og mor skal løbe ud i det til fødselsdag. Godnat, lille. Mor, vent! Jeg har lige tænkt på noget. Min rulleskøjter koster jo 500 kroner, og mit barnhus koster 1.000 kroner. Og det giver jo, at jeg godt kan få et hamster fra dig, far. Jeg kunne lige nødvendig have noget til, hvad en hamster koster. Og måske ikke hvad? Ja, ja, det går jo meget. Hej. Hej. Kan hjælpe dig med noget? Vil jeg skal se på en hamster? Ja, det er herovre. Ja. Ja. Det koster 50 hamster. Ja. De her, hvis du skal have tilbage med. Ja, super. Pindene, det koster, det er nogle, de kan knæve i. De skal lige koge, så de kommer hjem. Ja. Det koster 25. Skålen, den er lavet glas. Mhm. Den koster også 25. Ja. Og snack, det koster 50. Mhm. Drikkedunken, den koster 10. Og så er der vokso, det koster 100. Og buret koster 1.000. Ja, Skulle du have det hele med? Ja. Ja, så får du det. Ja. Skal du have pose med til? Ja, det tror jeg. Pose med til. Sådan. Ja, du sender bare et bud til mig. Ja, det sender jeg til dig. Ja. Kerne kan vi selv spise. Så det er godt. Så siger det. 14 minutter. Så er de snart færdige. Hej. Hej. Her, du har fået denne brød, som skal hvile sig.
så i nogle uger. Så det skal du passe lidt på det der arm, der så måske gerne vil spise. Og det andre koster 5. Hvor meget koster det så, når vi har 20 kroner? Og så plusser med 5. Det er 35. Ja. Så Mille, så kan du åbne din gave. Og det er lidt sørgeligt, at du skal suge din fisk. Jeg kan gøre så godt, jeg kan. Ja, så. Det er gave fra mig og far. Kan du gøre det? En hamster. Ja, skal jeg hjælpe. Ja, det kan jeg godt forstå. Den her så Piers. Nej, den er så... Hej, Piers. Den er slik til jer i øjnene. Er det kommer, så du kan også bare lige se. Prøv at se, hvad hun har fået. Den er sjov. Ja, den hedder Piers. Den er mega sjov. Og blå. Ja. Kan den slik? Oh my god. Ja, så har jeg ret meget så. Ja. Så nu skal vi synge fødselsdagen. Så. Jeg har også en gave. Prøv at tænke her. Min mor har pakket min, så den er rigtig flot. To dukker. De er rigtig seje. Du kan prøve den ene. Se, Kjert, jeg har fået det her. Ja, jeg er det dårlig. Nu skal jeg synge fødselsdagssangen lige nu. 3, 2, 1, nu. I dag er det Milles fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for os. Hun ønsker dig jo dejlig chokolade. Hey, ja.